bare hygge med at give det. Og Gitte skal have nogle julegaver. Hun har nogle julegaver. Hun har fået nogle godbidder fra hendes Stokmuffin-kalender, som var med i hestegoodie-boksen i november. Så det er bare det, vi skal gøre nu. Smak det godt, Gitte. Ja, jeg vil godt have flere. Ja, så... Men skal vi bare gå i gang? I dag så er det juleaften, og hvad skal man have i juleaften? Så skal man have gaver. Så skal man også danse med juletræet. Så skal vi danse med juletræet, Gitte. Der sker et eller andet spændende derude, så... Kom, vi går rundt om juletræet. Den se, hvor vild den er med M. Men M har godbidder til mig. Ja, hun kommer. Nå, nu er det jo juleaften, og så skal man jo gaver, som jeg har sagt så mange gange før, og M prøve så lige rigtig lækkert. Så giv det på takke. Hvilken giv det? Du må åbne en kat. Giv det, hvilken pakke skal vi åbne først? Skal vi tage den lille her? Kom, skal vi se. Hvad er det? Skal vi åbne? Nå, vi skal til at åbne den her julekæve. Ser vi den? Se, så åbner vi den her. Så åbner vi den her. Og så ser vi, at det kan slet ikke vente sin julekæve. Kan du se? Se, Gitte. Det er til dig. Hvorfor skal jeg? Prøv at se, hvad den fik. Nu fik sådan en strile her fra Hors. Så, der var der en god gave i det. Vi kan tage den her så. En store julegave. Nu står bare til den. Så lader vi snurre den. Så skal vi se. Og den har hun fået, det er mig, der har købt julegaverne, obviously, fordi hun fik noget mash i sådan en lille pose fra Hestegoodie. Så har vi den sidste julegave. Det er denne min. Bemærker lige, at det er en lille pose, jeg har klippet i stykker, fordi jeg kunne ikke finde mere gave. Skal vi se, hvad der er i? Dejligt, tak. Se, Gitte.
Og hvad er nemlig det? Det er hestegoodieboksen. Smukke. Skal du se? Se, Gitte. Og så er der noget inde i. Se, Gitte. Er det til dig? Og for at se, hvad der er i den. Men jeg kan sige, som så mange andre har set, der er den her dejlige bamsecreme i. Og så er der lidt andet lækkert. Ja. Og som I også kan se i, hvad hedder det, min hestegoodie-video, når den udkommer. Se, Gitte, så fik du også en lille julejakke. Skal vi hænge det på juletræet? Skal vi hænge det her? Så. Så, Gitte har fået julegave, og så skal hun have sit dejlige merch i hendes dejlige spand. Hun fik julegave. Det tror hun glæder sig til, og nu vil hun godt have det. Er du lidt utålmodig, Gitte? Ja, det er du lidt. Kan du godt lide dit mash, Gitte? Kan du godt lide det? Det tror jeg godt, hun kan lide. Tak, Heste Goodie Box, for det. Jeg tror, hun kan rigtig godt lide det. Sammen. Det var så afslutningen på den fjerde advent, og også glædelig juleaften. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej! Det er så afslutningen, og jeg skal lige køre mig på shit.